Nå, men vi har været ude og lave det første træning og ordne stald og alle de her ting. Og så er vi jo gået ind for at spise morgenmad og drikke en kop kaffe til. Og så her for 2 dage siden, så er Martina og jeg, eller Martina hun spurgte, og kan man sætte sig ned på knæ og kæle ind? Nej, det kan man ikke, skipper her. Men nu er det så gået 2 dage. Det kan I så åbenbart godt. Eller hvad, Martina? Det går meget godt. Det går meget godt, ikke? Og hun kom selv hen til dig, satte sig og lagde sig ned, ikke? Og tilbyder sig. Det, der er vigtigt her, det er, at man ikke leger med hende nu, når det er, hun laver det der med hvad hedder det, med hovedet der, fordi så inviterer hun til det gamle til lege. Og så er det, Martina, hun så bare, så holder hun hånden stille. Det vil sige, at man er så ikke en del af det, man stopper legen jo ved at enten flytte hånden væk fra hende, eller ved at holde den stille, ikke? Lige så stille og roligt, så stopper hun. Altså hun forsøger. Men hvis Martina tager hånden om på ryggen for eksempel, og tager den væk, sådan der, så tilbyder hun sig igen. Og så når hun gør det der, så kan man tage hånden frem igen og begynde at kæle hende. Lige så stille og roligt. Ikke? Og også på brystet kan man også gøre det. Fordi de elsker det her på brystet. Virkelig. Og så kan man sige, der er nogen, der ikke vil have, at hunden slikker i hovedet, men vi har det lidt sådan, at det er jo deres måde at fortælle deres venskab på. Så det er jo ligesom at give hånden, eller give en krammer, eller, altså hvis det var os som mennesker, ikke? Så hunden, de kan jo ikke, jo, de kan godt give os en krammer, det passer jo ikke, men så gør de sådan, slikker en op i hovedet for det gode venskab, ikke? Så det er jo dejligt. Og jeg tror nu også, at hendes mor, altså ikke Martinas, men Skibers mor, bliver glad, fordi at det er lige præcis det her, hun godt ville sammen med hende også, kan man sige. Nå, det var bare sådan en hyggemorgen, hvor at man så kan se, at Bettina sidder herover i gæstebogen. Hej du. Ja. Ja. Hvor I sætter mig på arbejde. Ja, sådan er det, og det er en del af det. Det er inde i gæstebogen. Så ha' det godt derude.